Ja, jeg står her med Oliver Lauritsen, og der er simpelthen... Oliver Larsen, undskyld. Og der er simpelthen så meget kog på i hallen her, så folk vil ikke slippe dig og slippe jer. I har vundet 3-2 og skal videre i finalerunden. Hvordan har du det lige nu? Jeg har det så godt lige nu. Vi vil så gerne vinde den her kamp her. Vi ser så meget frem til den. Søndag, det er altid en hård kamp, når vi har haft en sådan god weekend her. Jeg synes, vi spiller godt. Så det er rigtig dejligt. Det er forløsning. I har spillet 3 tætte kampe. Tabt med en, vundet med en. Og så vinder I få minutter før tid og vinder 3-2. Og nu skal I videre der. Hvordan kommer man ned på jorden igen? Det er ikke rigtigt. Nu skal vi bare fokusere på ligaen her. Altså, jeg synes, vi har gjort det rigtig godt her i weekenden. Og vi spiller fremragende. Så nu skal vi bare fokusere på Metalligaen. Og så bare tage den derfra. Og nu hører vi larmen i baggrunden. Hvordan er det? Det er rigtig lækkert. Det er rigtig lækkert. Der er mange tilskuer, synes jeg. Og der er god stemning altid, så det er meget godt. Godt. Men i hvert fald endnu en gang tillykke med det. Mange tak.